Vi smykker en uofficiel debut. Sejr over Mors Thy. Hvordan var det? Det var virkelig fedt. Det var godt med sejr og fedt at få lov til at spille og komme i gang med en ny tid her. Og så var det jo bare en super fed oplevelse, og de var alle sammen super gode til at støtte, og det var bare fedt, jo. Var der lidt kril af maven, da du fik at vide, at du skulle på banen? Ja, det var en smule nervøs, men så kom jeg ind, og så har de jo alle sammen bare været gode til at tage imod mig, og så følte jeg mig bare hurtigt tryg og tilpas, og så blev jeg spillet ind i flow hurtigt. Du virker jo meget uimponeret, går bare direkte på kassen og scorer 4 gange og trækker straffekast. Følte du dig bare fuldstændig tilpas på banen? Det synes jeg egentlig, men det er jo ligesom meget, det er på grund af holdet jo, at de spiller mig i nogle gode situationer, og jeg synes, jeg falder godt ind i, med de andre socialt ude for banen, og det hjælper bare mig og giver mig noget tryghed. At de også bare er super flinke alle sammen, og så bliver bare en god holdfight til sidst, som gør, at vi hiver en sejr.